Og dermed så går vi hastigt videre til den næste kamp allerede. Og der er kort ventetid, som sagt. Og endnu en fighter her fra Peru i det blå hjørne. Renato Mancilla, som bokser den 12. kamp mod Johannes Bakke. Lige præcis. Og det bliver en A-klassekamp i 62 kilos vægtklassen. Og det vil sige, at vi også har albuer med i den her runde her. Lige nøjagtigt. Og Johannes Bakke, han skal præsenteres her. Altså op til 62 kilo klassen. En lille smule her inde, kære publikum. Fordi på vej i ringen til det røde hjørne. Fra Mikenta til hans 31. 20. kamp. En stor, varm velkomst til Johannes Bakke! Kommer han i ringen her, Johannes Bakke. Og sidst han trådte ind i ringen, var det som vinder. Det var det nemlig. Og han kommer ind i en alder af 29 år, og ligeledes har Renato også alder, så de er matchende aldersmæssigt. Og det er også en bokser med en flot rekord, han er op med 25 sejre, 5 nederlag, 15 af hans sejre, det er han så kommet på knockout. Han har noget CB med sig. Ja, så ikke en entré her, han gør. Johannes Bakke. Og der kan vi se, at han har højden og rækkevidden på sin side. Lad os håbe, det drager til hans fordel. Lige nøjagtigt. Og kunne holde Peruan på afstand. Og er der engang afventet, de at ringen bliver lukket af? Han virkede i godt humør, da jeg mødte ham i eftermiddags, Johannes Bakke. Han har også trænet hårdt op til det, og holdt sig i gang siden sidste kamp. Han har virkelig dedikeret sig til det her. Og man kan se, det er en fighter, der er i konstant udvikling. Så han vil sikkert gerne arbejde hen mod titelkamp, Johannes Bakke. Det vil han gerne. Han har jo allerede en titel i forvejen. En WBC National titel. Men jeg tænker ikke, at det bliver hans sidste titel. Det var hans første. Ja. Og endnu flere er på vej fra ham. Ja, duk det. Ja, vi kan godt se, der er forskel på højden her. Der er forskel på højden, men man kan også se, at Renato, han er tungt og solidt bygget, ikke? Jo, han er kompakt. Han er skarp, ja. Ja. Så tænker, at der ligger en god power bag den krop der. Det er der nok ikke nogen tvivl om. Med så mange nok outsider, så må der være noget i handskerne. Præcis. Og fødderne. Det bliver en god kamp. Lad os håbe det. 3 gange 3 minutter. Der starter Johannes Bakke her. Forsøger at holde ham på afstand. Fornuftigt nok selvfølgelig at benytte sig af sin rækkevidde. Ja, det er fint. Gode kombinationer fra Johannes.
Renato også god til at holde paraderne højt oppe. Ja. Og gode knæ, der kommer fra Johannes. Men Renato svarer også igen. Gode parader her fra Renato. Og fint spidsknæ, der kommer ind fra Johannes. Og knæ, der faktisk kom helt op til hovedet. Ja. God aktivitet i clinchen derinde. Og så bliver de skilt lige om et øjeblik. Ja, hvis ikke der sker mere, så gør de. Det gør der så. Men man kan godt se, at det er en dygtig fighter her, Renato Mansilla. Bestemt. God stil på ham. Ja, ja, udmærket. Gode kombinationer. Stød og kombinationer her. Fint frontspark, holder han på afstand med det. Ja, det er godt. Ja, det er stærkt. Fint knæ, som han træder ind i. Ja, han passer på sig selv der. Så er der svinget der. Op med paraderne, Johannes. Og god højre fra Renato, ja, som kommer ind over. Men Johannes æder den. Og fint knæ igen. Og der er plads til et mere, hvis det er, han har luften til det her. 20 sekunder resterer. Og Renato bløder ud af munden. Og det løber ned ad brystkassen, ja, også. Kan vi se det her. Men udmærket første omgang, vi var vidne til her. Ja, god lige første runde, synes jeg også. Ja, han kommer godt til slut her, Renato. Ja, og også okay med ind i clinchen derinde og få leveret nogle knæ derinde. Og Johannes er også god til at gøre brug af sin rækkevidde. Og så lidt på afstand. Og formår også at få både de der lange, spidse knæ ind i kroppen på Renato. Det her må han lige tage imod en højre. Den var godt slået. Og ringen fri, seconds out. Anden omgang. Anden omgang. Han kommer flyvende ud her. Ja, han gør. Her rubianeren. Spark her. Ja, fint. Johannes forsøger sig med nogle knæ ind fra en ret akavet vinkel, men der bliver gjort et forsøg. Fint frontspark fra hans side der. Men han bliver sat under pres her, Johannes. Ja, Barke, han gør. Altså, han går altså fremad. Den Arthur Mansilla her. Man kan godt se, det er en dygtig fighter. Ja,
fint, at Johannes får undvid og kommer ind med noget kontra. Ja. Det fungerer fint med det frontspark, som Johannes har sendt afsted for at holde ham på afstand. Ja, den ser man hver gang. Igen tog vi den, ja. Følger han godt op her. Knæ der, og igen har vi knæ, og igen der, han har fanget ham ind i den klims der. Fint high kick. Ja, der er plads højt og lavt her. Lige præcis. Fint overblik fra Johannes. To undvielser. Og så angreb bagefter, det er fint. Præcis, og også god til lige at stikke jab ud, når det er, han kommer ind og udlægger hans momentum. Og det er også det, der gør det svært for Renato at komme ind på Johannes, hvis han afbryder hans angreb hver eneste gang. Ja, det der frontkick, det er altså godt til at holde ham væk med. Ja, det er. Skal der komme et knæ, Johannes? Lige score i pointen der. Sidste 10 sekunder. Sådan. Ja, jeg synes, han fik tasser på anden omgang her, Johannes Bakke. Ja. Jo mere kampen skrev frem. Enig. Jeg synes også, at Johannes fører den nu. Men stadigvæk, man kan godt se, at det er en dygtig modstander, han er op mod. Der, lige højt og så lavt. Ja, det ser rigtig godt ud. Og Renato bevæger sig som om, at du ved, det gør ikke noget. Ja, ja. Viser den der overskud. Men det betyder noget. Ja. Du ved, det gør det. Det er sådan et psykisk spil, der ligger i det, ikke? Det er det helt sikkert. En omgang mere af samme skuffe fra Johannes Bakke, så tror jeg, han er vinderen. Præcis. Her ved indgang til tredje og sidste omgang. Og vi er i gang. Og frontspark med det samme fra Johannes. Og skarp knæ. Fine jabs, der kommer ud der fra Johannes af. Men han kommer altså hele tiden fremad her, Renato. Han forsøger i hvert fald. Det lykkedes ham ikke helt. Johannes får ham holdt på afstand. Ja, skal han også kunne selvfølgelig med sin rækkevidde. Og skarp i sin kontra. Har et godt overblik nu. Fine slag, der kommer ud der fra Johannes. Og Renato forsøger også at svinge ned med et venstre hook. Se, Johannes forsøger sig hele tiden med timingen, ikke? For sendt det rigtige afsted på det rigtige tidspunkt. Og det er fint, det går lige på raren, og han scorer. Jamen, det er rigtig godt. Han scorer igen med low kicks på indersiden. Rigtig fint, Johannes. Kører højt lavt. Og holder sig aktiv og afbryder. Og Natu i at komme ind. Skal han selvfølgelig at huske at passe på sig selv også. Han kommer altså hele tiden. Han kommer ind, men jeg synes ikke rigtigt, at han får lov til at score. Nej. Altså det han laver, det sidder på arerne. Husk lov. Se med danske øjne. Det er så fint arbejde, Johannes. Han har godt overblik derinde nu. Og han er ikke for ivrig også, så han kommer til at åbne op for nogle muligheder, som kan give noget til Renato. God spark. Fint parade på sin plads, og fint knæ der, som rykker ham lidt. Ja, det er godt
godt, Johannes. Sætter tingene lidt op. Gode kombinationer der. Prøver at svare igen, Renato. Ja, han var lige ind og kysse den lidt med venstrehånden der. Fint jab der. Ja, fint high kick. Ja, det er fint jabs. God at distrahere med. Renato fik lige kørt en lille serie af dybe slag på ham og forsøgte at afslutte med venstre overhand. Fint low kick fra Johannes. Alt respekt for Renato, han kommer altså hele tiden fremad. Ja, han gør. Så skal Johannes altså lige lægge pres på i de sidste 20 sekunder her. Ja, og så bruge nogle jabs og de der front kick. Lige præcis. Også til at kaste nogle knæ afsted udefra. Der har en rækkevidden til. Ja. Han er godt om lidt på afstand. Der var der noget af det. Så ja. Godt. Så er det forbi. Der lød gong-gong. Og må ikke det bliver med Johan Bakke som sejrsrollen, det tror jeg. Men vi skal selvfølgelig lade det være op til dommerne. Men jeg synes, han kom bedre og bedre med. Fik mere og mere styr på det her. Johan Bakke, jo mere som kampen skred frem, så synes jeg, han fik overtaget. Er du enig med mig, Rasmus? Helt enig, fordi han viser overskud, og han viser også, at han faktisk har fået styring på kampen og har fået lov til at bestemme, hvad den kampen der skulle kæmpes. Og ikke køre med på Renatos vogn om, at de skal ind og clinche og slås derinde. Og det tror jeg også, at det der kunne have været, at det kunne have talt for Renatos fordel med, at han er et lille muskelbund, der gerne vil ind og slås. Ja. Og slås tæt derinde, ikke? Men han opgav ikke på noget tidspunkt, Renato Mancilla. Det synes jeg også, vi skal give ham kredit for. Helt sikkert. Gik hele tiden fremad. Og endnu et godt match. Helt bestemt. Altså. Helt bestemt. Ja, fortjent bifald til de to fightere her. Kan du se, hvor straks hunde holder om hånden nu? Nej, nu ved vi jo, Anders, han har det. Sidst der bluffede han der. Fuldstændig. Ja, et fortjent bifald her. Ja, jeg håber, I kan mærke stemningen, jeg der kigger med her på Sport Live. Vinder. Lad os få afgørelsen. Aftens 12. kamp. En tegnkamp, der blev kæmpet under 62 kilo. En A-klassekamp, som gik samfulde 3 gange 3 minutter. Vinder med dommerstemmerne 3-0. I det røde hjerte. Ja, altså. 3-0. Under øredøvende jubel her. 3-0 sejr til Johan Bakke. Fortjent sejr. Absolut. Skulle lige bruge den første omgang til lige at lure sin modstander af. Sådan så det ud som om i hvert fald. Lige mærk ham mand, ikke? Og så tog han styringen mere og mere. Og vi satser på at få Johan Bakke op til et interview her. Ser lige lidt highlights her fra kampen. Renato, der gik frem med det, han nu havde, men Johan Bakke, han fik spist ham. Og han er på vej op til os til interview.
Så har vi fået selskab af Johannes Bakker heroppe. Og Johannes, kan du høre mig? Ja, det kan jeg godt. Det er godt. Tillykke med sejren først og fremmest. Tusind tak. Vi talte lidt om, at du lige skulle lige se ham lidt an, inden du så kunne ligesom styre kampen. Er det korrekt? Ja, det kunne jeg. Han er en erfaren herre, så jeg vil godt lige... Jeg vil ikke løbe for hurtigt frem og så risikere at blive ryst i tælling, for eksempel. Så det var derfor, jeg lige tog det lidt med ro, lige for at se, hvordan han var, og hvordan han havde tænkt sig at kæmpe kampen. Og så fik du så overtaget, sådan så det i hvert fald ud for os, der kommenterer kampen. Følte du dig også selv sådan? Ja, det synes jeg. Jeg må indrømme, jeg har haft lidt nerver på op til den her kamp. Fordi ja, det ved jeg sgu ikke, hvorfor. Jeg synes, han virkede... Han var lidt intimiderende. Han har mange kampe, har nogle gode titler. Jeg har aldrig bokset mod en, der kommer så langt fra. Han er jo hele vejen fra Peru af. Ja. Så jeg kunne godt mærke, at den betød noget for mig. Så ja, ja, det er bare så fedt. Men vi kunne også se, at han var en dygtig bokser jo, altså. Ja. Ja, jamen det... Jeg havde faktisk regnet med, at han måske ville prøve at... han ville satse lidt mere på knockout, end han gjorde. Jeg synes kun, at det var en enkelt gang, at det virkede til, at han ligesom virkelig jagede den, eller hvad man siger. Jeg havde regnet med, at han ville prøve lidt mere. Det kunne godt være, at komme lang vejs frem, men du fik i hvert fald lukket afstanden. Og i sidste runde, der synes jeg også, at du viste rigtig fint det her med dit overblik. Og du ødelagde hans momentum hele tiden med det her jab her. Og fik fuldt op med din spark og din knæ. Og virkelig udnyttet din rækkevidde. Det var super fint. Tusind tak. Hvad venter nærmest? Jamen, jeg har faktisk frem til juli, der har jeg en kamp hver måned, så jeg skal... Forhåbentlig, den er vist ikke underskrevet endnu, men jeg skal muligvis til England her næste måned. Så i juni, der tager jeg til Sverige og bokser der, og i juli, der skal jeg bokse en revanche mod Robin Sundin, tror jeg, ned, som jeg mødte her til weekend til Fight Night og vandt over for en 4-5 kampe siden. Så, det er en spændende tid. Ja, men så skal jeg tænke så. Vi glæder os til at følge dig. Tusind tak. Og så løb med sejlen endnu en gang. Publikum.